Jeg har aldrig mødt hende i virkeligheden, men jeg havde overvejet retssagen 8 år tidligere, da hun blev dømt for mord på hendes mand, Lawrence. Måske har de hørt det her før, men jeg slog ikke Lawrence ihjel, og jeg vil have dem til at finde ud af, hvem der gjorde det. Min bedste ven. Jeg var parat til at gå igennem ild og vand for ham. Han styrede pengesagerne og trak i trådene og tog de store beslutninger, især hvad børnene angik. Hallo? Har du glemt vores aftale? Et øjeblik, Kinsey. Hallo? Kinsey, det er Nikki Grin. Hun er død.